Hej alle sammen, velkommen tilbage til Varmvaskebjørn. Hvis du elsker vores vokasumere, lad os dykke dybere sammen. Abonner på Varmvaskebjørn og deltag i vores voksne samfund af øvrige læsere. Tryk på abonnementsknappen og notifikationsklokken, så du aldrig går glip af vores spændende nye videoer. Men jeg ønsker ikke, at dette skal være en ensartet dagen. Dine tanker betyder noget. Efterlad en kommentar nedenunder og del, hvilken historie der fascinerer mest med dig. Lad os deltage i livlige diskussioner og forbinde over vores kærlighed til historier. I 1992 udgav Francis Fukuyama, en amerikansk politolog, filosof og forfatter, en tankevært med non-fiction bog med titlen Til en historien til lastmand. Dette skelsættende arbejde gør et problemfrit sammen politisk teori, filosofi og historisk analyse og giver læserne en omfattende forståelse af menneskelig politisk udvikling. Født i Chicago i 1952 og opvokset i New York City, begyndte Fukuyama på en intellektuel rejse, der førte ham til at blive en af de mest indflydelsesrige offentlige intellektuelle i vores tid. Denne artikel udforsker de fængslende temaer til en historien til lastmand, dykker ned i Fukuyamas karriere og andre bemærkelsesværdige værker og vurderer virkningen af hans idéer på politisk og filosofisk diskurs. Historiens afslutning og det sidste menneske er opdelt i 5 dele, der hver består af 4 kapitler, der bidrager til den store historiske og filosofiske syntese. Del 1, med titlen Et gammelt spørgsmål stillet på ny, omfatter kapitlerne 1-4 og lægger grunden til Fukuyamas argument. Del 2, med titlen Menneskehedens gamle tidsalder, dækker kapitlerne 4-12, der udforsker den historiske udvikling af politiske systemer. Del 3 med titlen Kampen for anerkendelse dykker ned i kapitlerne 13-19 og undersøger begrebet tyvemosatens betydning i politisk udvikling. Del 1 med titlen Spring over Rodas omfatter kapitlerne 20-26, der diskuterer udfordringerne og potentielle faldgrupper om det liberale demokrati. Endelig afslutter del 1 med titlen Den sidste mand med kapitlerne 27-31, der præsenterer Fukuyamas vision om den ultimative destination for menneskets historie. I hjertet af tingene historien til lastmand ligger den centrale idé om, at liberalt demokrati repræsenterer det ultimative stadium af menneskelig politisk udvikling og betegner toppen af menneskehedens ideologiske udvikling. Fukuyama hævder, at kommunismens sammenbrud og afslutningen på den kolde krig markerer det liberale demokratis globale triumf som det fremherskende politiske system. Desuden hævder han, at udbredelsen af liberalt demokrati vil fremme øget fred, velstand, individuel frihed og værdighed. Ved at organisere bogen tematisk stræber Fukuyama efter at underbygge sine ambitiøse påstander tilbyder både historisk og filosofisk analyse af menneskelige politiske systemer, i det han hævder, at liberalt demokrati repræsenterer deres ultimative kulmination. Integreret i Fukuyamas afhandling er udforskningen af Tymus, der betegner det menneskelige ønske om anerkendelse og værdighed og dets forhold til udviklingen af politiske systemer. Fukuyama hævder, at forfølgelsen af anerkendelse er en drivkraft bag menneskelig politisk og social dynamik. Han analyserer, hvordan forskellige politiske systemer arrangerer og udnytter denne grundlæggende menneskelige egenskaber og understreger dens betydning i udviklingen og succesen af liberalt demokrati. Tymus fungerer som en tråd, der løber gennem bogen, forbinder historiske fortællinger og filosofiske argumenter og giver en dybere forståelse af menneskets søgen efter værdighed. Fukuyama præsenterer 4 centrale argumenter gennem hele bogen, der underbygger hans centrale idé om det liberale demokratis triumf. Disse argumenter kaster lys over styrkerne og fordelene ved det liberale demokratiske system, samtidig med at de adresserer potentielle udfordringer. De omfatter: 1. Kommunismens sammenbrud og afslutningen på den kolde krig betød det liberale demokratis opstigning som det dominerende globale politiske system. 2. Liberalt demokrati kombinerer både enestående politisk frihed og økonomisk velstand og tilbyder en afbalanceret ramme for samfundsudvikling. 3. Det liberale demokrati hviler på anerkendelsen af individuelle rettigheder og retsstatsprincippet, der understøtter menneskelig værdighed og frihed. 4. Udbredelsen af liberalt demokrati bidrager til øget global fred og stabilitet, da demokratiske nationer er mindre tilbøjelige til at engagere sig i konflikter med hinanden. 6. Begrebet Tymus, der understreger forfølgelsen af anerkendelse og værdighed, spiller en central rolle i den politiske udvikling og er tæt på linje med udviklingen af liberalt demokrati. 7. På trods af potentielle udfordringer er tilbageslag af den langsigtede kurs mod liberalt demokrati fortsat både uundgåelig og irreversibel. Disse argumenter underbygges gennem Fukuyamas historiske og filosofiske analyser, der sporer udviklingen af menneskelige politiske systemer og udforsker de underliggende faktorer, der har drevet fremkomsten af liberalt demokrati. Til historien til lastmand sigter mod at nå flere mål gennem sine nøgle budskaber og indhold. For det første søger Fukuyama at give læserne en omfattende analyse af den historiske udvikling af menneskelige politiske systemer.
ved at præsentere konceptet om, at det liberale demokrati repræsenterer den sidste fase af denne udvikling, tilbyder han en ramme for at forstå de kræfter, der har formet den moderne verden fra et historisk og filosofisk perspektiv. For det andet bestræber Foucault sig på at forsvare begrebet liberalt demokrati mod sine kritikere. Han argumenterer for det liberale demokratis overlegenhed over andre politiske systemer, såsom kommunisme og fascisme. Ifølge Foucault er liberalt demokrati det eneste system, der er i stand til at give både politisk frihed og økonomisk velstand. Den er baseret på en anerkendelse af individuelle rettigheder og retsstatsprincippet. For det tredje har bogen til formål at give en vision for fremtiden for menneskelig politisk udvikling. Foucault hævder, at den langsigtede tendens til global udbredelse af liberalt demokrati er uundgåelig og irreversibel. Han antyder, at denne udbredte vedtagelse af liberalt demokrati vil fremme større fred, stabilitet og velstand i verden. Demokrati er ifølge Foucault mindre tilbøjelige til at engagere sig i konflikter med hinanden. Samlet set søger Foucault at uddanne, inspirere og provokere tanker gennem en historie af Westman. Han uddanner læserne om udviklingen af politiske systemer og de historiske og filosofiske faktorer, der har formet den moderne verden. Han sigter mod at inspirere læserne med en vision for en fremtid præget af udbredelsen af liberalt demokrati, fred og stabilitet. Derudover sigter han mod at provokere tanker ved at udfordre læserne til kritisk at undersøge forskellige politiske systemer og stille spørgsmålstegn ved antagelser om menneskelige fremskridt. At vurdere Foucault om at successionere med disse mål er subjektivt. Siden udgivelsen af 1992 har bogen imidlertid fået stor opmærksomhed og skabt betydelige diskussioner i politiske og filosofiske kredse. Mange læsere finder Foucaults argumenter overbevisende og tankevækkende, mens andre kritiserer hans idéer som overformede og fejlbehæftede. Ikke desto mindre antyder bogens indvirkning på politisk og filosofisk diskurs, at den med succes har stimuleret debat og refleksion over karakteren af menneskelig politisk udvikling og det liberale demokratis roller i udformningen af den moderne verden. Temaet historien til Westman overvejer fremtidige tendenser og muligheder, der opstår for dens nøglebudskaber. Foucault hævder, at historiens afslutning betyder det liberale demokratis triumf som det mest effektive system til at opnå menneskelig fremgang og velstand. Han foreslår, at dette system vil fortsætte med at udvide og uddybe, efterhånden som flere lande vedtager demokratiske institutioner og markedsøkonomier. Foucault anerkender imidlertid de potentielle udfordringer og trusler, der kan hindre den fortsatte spredning af liberalt demokrati. For eksempel bemærker han, at Kinas fremgang som en global supermagt kan udgøre en udfordring for den vestlige liberale demokratiske models dominans. Han fremhæver også potentielle miljømæssige og teknologiske udfordringer, der kan forstyrre stabiliteten i det globale system. På trods af disse udfordringer er Foucault fortsat optimistisk med hensyn til det liberale demokratis fremtid. Han hævder, at systemet har vist modstandsdygtighed og tilpasningsevne over for tidligere udfordringer og sandsynligvis vil fortsætte med at gøre det. Han mener, at opretholdelse af vågenhed og arbejde for at styrke demokratiske institutioner er globalt afgørende for at sikre det liberale demokratis fortsatte succes. Temaet historien til Westman integrerer indsigter af teorier fra forskellige discipliner for at understøtte sine nøglebudskaber på flere måder. For det første træder Foucault på politisk teori, filosofi og historie for at argumentere for, at liberalt demokrati repræsenterer kombinationen på menneskelig ideologisk udvikling. Historiske eksempler bruges til at demonstrere det liberale demokratis overlegenhed over andre regeringsformer, og idéerne fra filosofer som Hegel og Kant påberåbes for at understøtte argumentet. For det andet inkorporerer Foucault med indsigt fra økonomi og naturvidenskab for at udforske fremtidige tendenser og muligheder relateret til hans nøglebudskaber. Han argumenterer for, at udbredelsen af liberalt demokrati og markedsøkonomi sandsynligvis vil fortsætte, og han foreslår, at naturvidenskaben kan hjælpe med at forklare historiens sammenhæng og retningsvirkning. For det tredje overvejer bogen politiske implikationer ved at advokere for en positiv udvikling af liberalt demokrati, som bør opmuntres og støttes af politikere globalt. Foucault foreslår, at USA har en særlig rolle i at fremme demokrati og menneskerettigheder, og han foreslår, at det internationale samfund bør samarbejde om at støtte demokratiske organer i lande, der stadig styres af autoritære regimer. For det fjerde undersøger bogen det liberale demokratis historiske betydning ved at bruge dets udvikling over tid og demonstrere dets overlegenhed i forhold til andre regeringsformer. Foucault hævder, at liberalt demokrati har været ansvarlig for mange betydelige resultater af den menneskelige civilisation, herunder fremskridt inden for videnskab, teknologi og kunst. For det femte resonerer bogen på tværs af generationer ved at behandle varige spørgsmål om karakteren af menneskelige fremskridt og de bedste midler til at opnå det. Foucaults argument om, at liberalt demokrati repræsenterer kombinationen på menneskelig ideologisk udvikling, er en overbevisende og provokerende idé,
der har passioneret med læsere på tværs af forskellige epoker. Endelig behandler bogen varer relevans og universelle temaer ved at udforske grundlæggende spørgsmål om menneskets natur og samfundets ideelle organisation. Fukuyama's argument om, at liberalt demokrati er det bedste tilgængelige system til at opnå menneskelig fremgang og velstand, er et tidløst og universelt koncept, der fortsat resonerer med læsere i dag. Hvis du finder min forklaring spændende og nu har interesse i at læse bogen, kan du nærme dig den med 2 centrale spørgsmål, der vil uddybe din forståelse. Første. Hvad er hovedargumentet i bogen? Det centrale argument er, at afslutningen på den kolde krig og kommunismens sammenbrud signalerede afslutningen på den ideologiske udvikling af menneskelige samfund. Ifølge Fukuyama opstod liberalt demokrati som den ultimative og endelige regeringsform. Denne forestilling betyder historiens afslutning, da der ikke er nogen levedygtige alternativer til liberalt demokrati som et politisk system. 2. Hvordan definerer Fukuyama begrebet sidste mand? Den sidste mand skildres af Fukuyama som den ultimative destination for menneskets historie, hvor store konflikter og kampe er blevet løst, hvilket resulterer i universel fred og velstand. Den sidste mand er præget af mangel på ambition, kreativitet og lidenskab, tilfreds med at blive fokuseret på materiel komfort og sikkerhed. Jeg sætter pris på din støtte, og jeg er begejstret for at fortsætte vores fælles rejse gennem bøgernes fængslende verden. Husk at abonnere, aktivere underretninger og dele dine tanker i kommentarfeltet. Fortæl mig, hvor du kommer fra, og hvilket sprog du taler. Vi er inspireret af mangfoldigheden og al din støtte. Sæt en ny udfordring. Hvis denne video har mere end 500.000 visninger, vil jeg lancere en ny fordel for alle bogelskere, et mindre til bogens kernebetydningsstruktur. Du kan lære forfatterens tankegang og tanker tydeligere ved hjælp af Mindmap. Drømme skal være der, hvad hvis de går i opfyldelse. Jeg ser frem til vores næste litterære eventyr.